Loftet sidder nissen med sin store pligt. Og gokker til. Det skal træ, jo. Og nu blad. Det skulle være klar til Han godt og savler. Og han er så glad. Jeg skal sprays ned af min For næse. issen er Min CO2 med mad. Men rundt omkring står alle de små arter. Og de gakker. Og de gakker. De vil så gerne have det større nakker. Og de går rundt om nissen i en ring. Men Nissepik han er et hissigt let. Og med sin hånd han giver et lille klem. Jeg henter nissen hvis han hul lige nu filmer jeg. Ellers ligner det kolibri. Rundt omkring går alle de små op der. Og de gokker. Og de gokker. For de vil så gerne have det større. Nå så. Nej, det er hjertet, jeg går til. Tag mig i løgnet. Okay. Det gør jeg allerede. Ja. Og nu op. Så knækker den. Ja. Hvad skal du nu? Hvad skal du nu? Skyller! Jeg bliver til lidt forvirret, det der. Film sådan, ja. Jeg filmer. Kan du ikke gå derud? Det bliver let at skyde dig. Okay. Der findes dem, der får for lidt. Ja. Og de har det ikke fedt. For en pik skal have en stille. Den skal rigtig ud og svede. Se når du skal hoppe, fordi så skyder jeg der. Okay? Med dyret i fissen. Op og læg en glas. Med nat. Op med pikken i fissen. Pik er Gud. Ja. Pik er fandme Gud. Pik er Gud. Men fissen har magten. Og så fanget på Mikkel. Han tør ikke. Han tør ikke. Okay. Han får det meget slemt. Okay, Mikkel han er bestemt, eller ombestemt, så han vil ellers skyde sig en AK for lang afstand. Det kan jeg godt love jer for. Ikke nu. Vi gør os lige klar. Op med dyret i kussen. Op og læg en dejlglas. Okay. Den halve Spray. Læg en i kussen. Ikke her for skidt skud, jeg lover ham ikke skud. Pik er Gud. Pik er Gud. Jeg skyder. Pik er Gud. Der er ikke noget kul. Jo. Men hvad er det? Når kussen har Nu magten. venter du lige. Der. Så er det helt vildt i det hele. Men ja. Så spray. Okay, Vicky. Pik er Gud. Pik er Gud. Det er skud. Der. Det var helt godt. Skid op. Pik er Gud.
det gældsslag. Altså, skyd altså. Vi er i gang, Lukas. Jo, vi filmer. Hvorfor må jeg ikke skyde? Hvad skal nej, jeg skal nok skyde single fire. Lukas, hvorfor må jeg ikke skyde? Sådan Flybuks, det er Lukas Trøst Sørensen, der skal skydes nu. Kunne du mærke det? Skal prøve at skyde dig i maven. Skal prøve at skyde dig i maven. Fuck! Der er ikke flere skud i. Nej, nu er det ikke. Skal prøve at mage kun. Jeg vil hellere have det som en overraskelse. Det er den. Men okay, videre. Jeg har ikke trykt i det her hop her, så jeg ved at virkelig, jeg vil, når jeg lige landet, så må jeg skyde. Ja. Hold kæft, jeg ryster. Det der, det bliver filmet. Lidt det fint. Det ved Luke. Sig til, når du hopper. Er du fik gå en lille smule længere væk? Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke, men jeg kan ikke sige, når jeg hopper. Jeg synes godt, at jeg skal lige sådan. Hvad? Flygt. Luke, sig til, når du hopper, fordi jeg skal være klar. Jamen, det gør det klart. Jeg ved ikke, hvornår jeg skal lige. Må jeg ikke skyde dig inden, og så kan du hoppe, fordi så... Ej, Lukas, min hånd er ved at fryse til is. Stå der. Vi skal prøve at skyde dig. Hvad? Skal du ind? Kan du mærke det? Ja. Så hurtigt en gang til. Prøv at springe. Skal prøve bare at få et skud. Hvad? Nej! Var det så slemt? Filmer du stadig? Ja. Gør du? Ja, det har jeg gjort i lang tid. Skal jeg skyde igen? Nej, bruder. Okay, jeg begynder at gå klar og lave skyde. Jeg prøver, Luke. Så tag en ny film. En ny? Hvorfor det? Altså, det er fraklip, det der.